omskrevne cirkel. En omskrevne cirkel er den cirkel, der runder vinkel A, B og C i en retvinklet trekant. For at finde den omskrevne cirkel kræver det, at du har midtnormalen. For at finde midtnormalen kræver det, at du ved, hvad halvdelen af siderne er. Derefter tegner du ind, og der hvor stregerne rammer hinanden, er der hvor centrum for den omskrevne cirkel er. Du stiller din passer ind på skæringspunktet og tager afstanden ud til en af vinkelspidserne. Og her har vi en omskrivning.